her har vi ekstra dyner og hovedpuder. Blandt andet skal man bruge det, tage det frem, når der er lejet til 10 personer inde ved siden af, inde i lejlighed 2. Så kan man tage det herfra og lægge det på sofaen eller sengen inde i stuen ved køkkenet. Men ellers ligger det der også en ekstra, hvis det er, der bliver brug for det. Her er der mørkegrå laner til lejlighed 2. Her er der hvide laner til lejlighed 1. Her er der ekstra laner af de laner, der bruges til hovedhuset. De er nemlig lidt større end de andre. Men ellers så ligger alt linned og andet op i privaten, op på øverste etage i hovedhuset. Der ligger alt linned til hovedhuset, når man skal bruge det. Ja. Og hernede ligger der enmandslaner. Det bliver der brugt inde på den der sofa, som jeg snakkede om før, eller seng inde i lejlighed 2. Og ellers så bliver det brugt op i suiterummet og i det etværelse op i hovedhuset. Men der ligger også nogle op i privaten, op i hovedhuset, men ellers ligger der lidt ekstra enmandslæner hernede på nederste hylde. Så hvis vi bevæger os videre, så her ligger ekstra rent nyt sengetøj og laner og de her fåtøjlaner, som ligesom skal under lanet. Hvis der bliver brug for det, så er der nogle ekstra af det. Hvis vi går ned her, så er der beige linned til lejlighed 1 og dens håndklæder. Og de små håndklæder ligger her ved siden af. Og her er der til lejlighed 2 de grønne og de små håndklæder hertil. Og de her badehåndklæder til lejlighed 2. Det er de samme badehåndklæder, som bliver brugt op i hovedhuset. Men ja, de ligger her. Og her er der ekstra små badehåndklæder til hovedhuset, som bare ligger her, for der ikke er plads op på væggen. Men der ligger en masse ekstra her, hvis man får brug for det. De er nemlig lidt større end de her små håndklæder op til de her lejligheder nedenunder. Men de ligger der. Ja. Heroppe står der rengøringsmidler, som er alt det, man skal bruge. Sørg for at få pakket en kasse med det, I skal bruge, når I skal gøre rent. Ja. Så hvis i det her rum her, der er der lidt forskelligt. Både super, opvaskemaskine, rens og klortabletter og til at gøre poolen ren med. Ja. Herovre, som I kan se, ja, det kan man godt se, hvad der er forskellige ting her. Og støvsugerposer deroppe, og husk at rense filter, når I har vasket. Og ja. Så her, der er der karklude, som vi bruger til rengøring. Det er de her specielle rengøringsklude. Så er der karklude, der bliver lagt til brugt til lejlighederne, når vi skal lægge håndklæder eller karkluder og viskestykker ind. Samme viskestykker til lejligheden her. Her er de her viskestykker, som vi gør rent med, fordi de er lidt mere slidte. Så sørg for ligesom at vaske det adskilt, så vi hurtigt kan lægge det ind på den hylde, det hører til. Så her er de gode viskestykker, og de lidt mere slidte viskestykker, som bruger til rengøring, eller til at, ja, hvis man skal samle den næste op og smide håndklædet eller viskestykket ud bagefter. Og hernede er der lidt ekstra gardiner, hvis der bliver gået noget i stykker. Ja, og lidt ekstra håndklæder, hvis man skal et eller andet, der skal samles op. Yes.